i morgen, og klokken er 8. Vi har haft major problemer. Vi fandt 4 vertikale fejl på bilen i går, så det skulle være løst. Så vi har mast hele natten og har fat i en lokal smed for at få svejst og få samlet det hele igen. Så ingen søvn til servicefolkene, en lille smule søvn til mig, og vi er klar til at køre. Den har det rigtig godt nu. Vi har også passet lidt på den i dag. Vi har kørt noget sindssygt hårdt terræn, så vi har taget det stille og roligt. På nogle steder med rigtig mange sten har vi lige klappet hesten og passet godt på bilen. Vi kender resultatet her i morges helt præcist. Vi er nummer 1, og så det er jeg jo rigtig glad for. Så nu er det spændende at se lige præcis, hvordan dagens etape er gået.